Vi har valgt at lave forsøget, hvordan man renser vand. Så vi gik ned til Susund for at hente noget vand, som ikke var så rent, så det vi gør lige her. Og her der har vi vores susåvand, som vi så hælder ned i et rent bæreglas. Ja, og så har vi været at hente noget grus for at gøre det lidt mere beskidt, end det allerede var i forvejen, så det hælder vi også ned i. Og så ser det sådan ud. Så tager vi 2 teske salt og også putter ned i. Yes. Og så putter vi sådan noget rød frugtfarve i, for sådan, så kan man sådan få en idé om, at det sådan er beskidt, ikke? Ja. Og så rører vi så rundt i det, så det sådan bliver mixet sammen. Og så kan man så se, at gruset og sådan stenene ligger sig på bunden. Det vi så gør nu, det er, at vi tager vores beskidte vand, og så hælder vi det ned i en tragt, sådan så at gruset og stenene, det kan få lov til at blive sidet fra. Nu er vores vand så færdigt, så nu tager vi det og hælder ned i en kolb. Og så tager vi et låg og sætter på, som har et lille glasrør, som er ført videre til en gummislange. Og det bliver så fragtet ned i et reagensglas, som står nede i noget koldt vand. Og så vores kolbe, den stiller vi så over en bunsenbrænder, sådan så at vandet det ligesom kan få lov til at blive fordampet, så vi kun har noget helt klart rent vand til sidst.